Vi vil nu bevise, at i potensfunktioner giver relativ vækst i x relativ vækst i y. Vi antager, at skridtet fra x1 til x2 svarer til, at x1 vokser med procentdelen er x. Derfor bliver slutværdien x2 følgende, som vi kender fra procentregning. Det samme gælder for y. Da punkterne ligger på grafen for en potensfunktion, må følgende være gældende. Y er lige med b gange x opløftet til a. For at begynde beviset skriver vi y2 ud for forskriften. Vi udnytter, at x2 kan skrives, som det vises øverst i højre hjørne. Vi bruger en potensregel, der siger, at hvis en parentes med faktorer har en eksponent, må man ophæve parentesen og give faktorerne en eksponent hver for sig. Vi udnytter, at b gange x1 i a'ene kan skrives som y1. Man kan nu sammenligne de to udtryk for y2 ved at sætte dem lige med hinanden i en ligning. Vi ser nu, at y1 kan forkortes væk. Sætningen er nu bevist. Udtrykket kan ligeledes forsimples til fy er lige med fx opløftet til a, hvor f er et udtryk for fremskrivningsfaktoren.